Trigonometri. Trekanter med stumme vinkler. Da der findes lige så mange trekanter med stumme vinkler som med spidse vinkler, vil vi nu koncentrere os om en definition af cosinus og sinus, som også gælder for trekanter med vinkler over 90 grader. Vi ser derfor på et koordinatsystem og en cirkel med centrum i 0,0 og radius 1. Dette kaldes en enhedscirkel. Vi placerer en vinkel V, der er mellem 0 og 90 grader fra 0,0 med højre ben ud af første aksen, og hvor venstre ben skærer enhedscirklen i et punkt, vi kalder P. Dette punkt kaldes vinklens retningspunkt. Vi har nu en retvinklet trekant med en hypotenuse af længden 1, og fra tidligere ved vi, at længden af den vandrette katete og længden af den lodrette katete er henholdsvis cosinus til V og sinus til V. Vi kan derfor sige, at retningspunktet har koordinaterne P, cosinus til V, sinus til V. Vi har nu mulighed for at komme med en definition.